Hej og velkommen til en ny dag. Jeg har det en lille smule bedre i dag. Jeg hoster bare dog rigtig, rigtig meget. Men i dag der skal jeg være sammen med Sean, hvor vi skal ud til Islands Brygge og bade en lille tur, fordi jeg tænkte, det kunne være meget sjovt, og så kan det godt være, der sker noget bagefter. Det ved jeg ikke. Vi har ikke rigtig planlagt noget ellers. Derudover så regner jeg med at tage op og træne her lidt senere, hvis jeg har fået det en lille smule bedre. Men det regner jeg med, fordi jeg har det meget bedre end i går. Så det er super, men jeg tænker, vi skal komme over til ham. Hey! Hvad går for du der? Er det den helt dyre? Hvad så? Hej. Velkommen til. Tak. Så har vi lige drømmebilen. Ej, den er så lækker, den er. Ej, hvor er den fin. Så er vi kommet til KBH, og ja, vi er på vej hen mod Brugten nu, hvor vi skal hoppe. Der er fucking koldt, så det bliver modbydeligt. Det er ikke det samme objektiv, som jeg har. Ja. Det er så dumt. Men nu må vi se, om vi kan komme i. Nej, hvor er her fint. Så sidder vi her og venter på, at der ikke er skyer, fordi det er voldkoldt. Det bliver en kold oplevelse. Er du klar, Sjov? Joni er klar. Åh, for helvede. Ej, det er så dumt det her. Er du klar, Sjov? Jeg synes faktisk, der er lidt langt ned. Der er vold langt ned. Nej, hjælp. Hop først. Hop først, Jan. Nix. Jo. Yeah. Så ved jeg bare, så kommer du ikke ned. Selvfølgelig kommer jeg ned. Hold du kæft, du er svag, mand. Jeg holder fast i de her geletter. Jeg tror slet ikke, der er nogen idé om, hvor dumt det her egentlig er. Det er totalt overskyet, der er ingen sol. Det blæser vold meget. Vi står over for 5 meter. Og det er bare lortevejr. Det er så dumt det her. What? Fucking koldt, mand. Hej! Love you. Hej, hej. Prank war, motherfuckers! Come at me, bro! Så pranker vi ham, jeg skal ikke i! Snippy wee! Lækker du og hygger dig? Jeg er nødt til at gøre det. Do it for the vlog. Jeg synes, der er en lille smule langt ned. Det er jo voldende iron, det her, John. Den er den god til dig, Futte. Når du kommer hjem og skal til at redigere vores film. Men der er prankwalk nu. Du skulle mig i vandet op på femmeren. Det skulle du ikke have gjort. Så derfor starter vi en krig. Futte, du er færdig. Jeg skal nok få dig på et eller andet tidspunkt. Du får lov til at se det her, når du kommer hjem, før du skal til at redigere. Det kan være, at du lægger det op. Jeg ved det ikke. Men i hvert fald, så er Futte færdig. Jeg skal nok få ham på en eller anden måde. Der er krig nu. Han skulle ikke have gået mig i vandet på femmeren. Han står lige nu og tager nogle klip af svømmeren, der kommer der. Han ved ikke rigtig, at jeg har det her lortekamera. Men jeg skal i hvert fald nok få ham. Han får kamp til stregen. Så har vi været vand, og det var stjernekoldt. Fuldstændig koldt. Og ja, nu ved jeg egentlig ikke, hvad vi skal. Jeg tror bare, vi skal gå rundt og chille lidt i KBH. Vi vil lige ind og få varme, fordi det er sgu lidt koldt. Det blæser en del. Okay, folkens. I dag er min cheat meal day. Det vil sige, at jeg må spise lige hvad jeg vil. Jeg har snakket om det før på min kurs. Så har jeg en dag i ugen, hvor man må spise hvad jeg lige har lyst til. Og i dag bliver det sgu McDonald's. Den helt dyre, du. Den synes vi for om dagen. Ja, ja. Så får vi views nu. Så er der bare views. Så nu skal vi ind og gøre mok på McDonald's. Det er fandme lang tid siden, jeg har gjort det. Hvor jeg har spist udsunden på McDonald's. Åh, oh, det bliver sjovt. Gode gamle, mand. Ja, goddag. Jeg skal bede om 2 cheeseburger. 2 super cheese. Stor cola. Zero. Stor cola, ja. Zero, man. Top, sidder det ikke der? Til cheese tops. Til cheese tops. Og mange poser. Bare en pose. Og så en pose til cheese tops. Og en pose til cheese tops, ja. Så en chicken salsa. Super. Tak, min skat. Den er sgu da meget sød, hende der. Varmfood. Du er slet ikke single.
Og hvis der er nogen derude, så giv Foot et møs. Et lille møs på kinden. Tak skal du have. I lige måde. Ah, så er det fandme væk nu, mand. Kammerat, nej tak. Mulle gris, det er noget fis. Siger du bro, kan du gå. BFF, hold din kæft. Vi ses, B. Rygter. Husk at se jeres videoer to gange. Jeg har ikke fået vlogget i dag desværre, men husk at subscribe og like til Foots kanal og stem på ham som vores vlogger. Han gør et godt stykke arbejde. Vi ses og pas på jer selv derude. Han kommer også med. Jeg kommer. Og kom til Guldtuben, fordi jeg kommer også. Woohoo! Snippity, swippity. Så folkens, så jeg kommer hjem, og ja, jeg glemte fuldstændig tiden, og så var klokken lige pludselig 9, og så kunne jeg ikke nå at komme op og træne, fordi jeg hyggede sammen med Sean. Det var sindssygt fedt. Så jeg tænker bare, at vi tager enten op og træner ud og cykle i morgen, afhængig af vejret, fordi jeg vil rigtig gerne ud og cykle, hvis det er lækkert vejr, eller så tager jeg bare op og træner normalt. Men jeg vil lige sige til jer, der ikke har set det, så er mit kamera blevet brugt til noget ret sjovt og noget ret spændende, som jeg snakkede om her. I forgårs eller sådan noget, tror jeg det var, det må nok være 3-4 dage siden, så skulle Splay låne mit kamera til noget, og det kan I se på Splays kanal, hvad det er. Det er meget sjovt at se, min hund ligger og hygger sig i baggrunden. Men det kan I bare hoppe ind på Splay Danmarks kanal og se, fordi det er sgu god griner, synes jeg. Det er meget sjovt, og man er sådan lidt, oh my god. Men jeg tror faktisk, jeg vil runde vloggen af nu, der kommer ikke til at ske mere, jeg skal bare se noget YouTube og så videre. Så vi ses i morgen, folkens. Elsker jer derude. Ha' det rigtig dejligt. Hej hej.